Vi rammer lammekød og grøntsager i kæften, hvor man frokost, der bliver fyret ind på 2 sekunder. Faktisk faktisk gå lige om lidt, ikke? Men vi skal lige nu at æde. Lammemis, bror mand, med grøntsager i kæften og noget hyggetrøj. Goddags. Velkommen til Bakke TV, hvor at, vi hygger med ædning og så videre. I dag der har jeg en off dag på streamen, hvor jeg ikke streamer. Og så vil jeg bare lave masser af videoer på alle kanalerne. Jeg var lige at starte en karriere i FIFA. Så ikke streame, men så bare sidde og lave en masse karriere i FIFA. Smart. Det spændste var vi jo være, hvis man havde en FIFA-kanal som JK Viva. Og så har så lavet en fodboldsnakkekanal ved siden af. Det ville jo være rigtig smart, ikke? Men jeg har ikke lyst til at lave en dedikeret FIFA-kanal, fordi jeg ved, at jeg kommer til at spille andre spil, ikke? Så men jeg overvejer lidt og spille noget FIFA. Så pasta med lammekød og grøntsager. Det eneste, der mangler, det er bare sådan en syg sovs. Der er ikke noget sovs. Men så sæt det der lammekød ind. Lammekød, bror mand. Det smager. Ja, det smager godt, ikke? Sæt smager godt. Fuck mig, jeg er en lammemis. Jeg lavede en TikTok lige bare, hvor jeg siger, jeg er en lammemis. Jeg er monster, bror mand. Kan du ikke det? Sæt hånd. Vi er sæt lige hurtigt. Min datter, hun gengæld, så jeg spiser lige hurtigt, og så går lige ud ting. Det er færdigt selvfølgelig, ikke? Jeg tror, du er tilfreds med, hvad FF'en siger. Så jeg kan sige, at jeg har sådan noget mad på sådan noget her. Jeg fik lige taget nogle serviette med ind, så det er sådan, det ser ud. Godt, den korte video, jeg har. Hvor vi får fyret maden ned på rekordtid. Men jeg kan ikke bruge hele dagen på at æde jo. Skal hurtigt videre jo. Skal jeg lave nogle fodboldvideoer? Og nogle videoer til gamekanalen, og måske nogle reaktioner til minkanalen også. Vi har meget, vi skal. Ja, sådan en dag, hvor jeg lige holder sygepause. Jamen, det er fremover. Det er fremover. Hvad må man sige? Godt. Det var ikke en speedrun, men det var i hvert fald hurtig spisning af lammekød. Jeg er en lammemis, godt. Det var helt fyldt med skål her, og vi er hurtigt færdige. Vi siger tak til spiseguden, og en kommer. EM, bror mand, det er lige om lidt. Shit, det bliver lækkert. Hey.